Yep. Hvis du skal have trænet din hund i 14 eller 28 dage, så har vi rent faktisk rabat frem til den 2. september. Det er altså lige om lidt, 2022. Inden på vores hjemmeside, der kan du se, om hvad rabatten er, hvor meget det faktisk er, mange tusind kroner. Og vi har faktisk også tid nu. Her i september måned, der kan I jo allerede få hos en af vores trænere i Næstved, Dennis, som har stor erfaring inden for det, vi laver, og blandt andet også servicehunden. Og han står altså klar her, både i september, oktober, november, og derudad selvfølgelig. Men der er allerede tid nu her i september, hvis du står og siger, hey, nu er det altså nu, og nu vil jeg faktisk gerne have sparet nogle penge. Har du gået og overvejet det her, så er det nu, du skal gøre det. Der er til den 2. september, så slutter kampagnen, så slutter tilbuddet. Så det var egentlig bare sådan helt kort det. Jeg skal lige have gjort det færdigt herinde på hjemmesiden. Så når jeg går derind, så det faktisk også er sådan. Så vi ses derude.